Du kan lave en hurtig video omkring, hvordan man bliver populær på YouTube, hvordan man får flere abonnenter, får flere seere, får flere likes, får flere kommentarer på jeres videoer. Og så vil de sige, ham der Anders skulle da lige lave en video ud til mig, en short ud til mig, ham vil jeg sgu ikke tjekke ud, og når du ikke gør det, så har du lige præcis ikke fået en ekstra seer. Du er sgu da smart, mand. Og hvis alle er sammen, på den måde så er det, at YouTube kan på mindre sikkert gro. Og alle sammen ser jer, alle sammen ser jer, together to the top, together to the top, vi løfter hinanden, vi løfter, det er lige meget. Så længe du laver en s*** ud til de små YouTuber. Oh my god, Skatter, det er fabulous, jo. Helligdagene omkring jul og nytår er for de fleste af os en sygdom sydpå for året. Det er ikke festdage, hvor vi ikke mødes med familie og venner. Slapper af og Danmark er et land for danskerne. Det er racistisk. 2001, 2002, 2003. 2013, 2014 er ved at rinde ud. Hvad det nye år vil bringe, ved alle. Men lad os sammen gå ind i det med problemer for ikke. Både Fitnessprinsen og prins Joris har besøgt dem dels i Kosovo, dels i Afghanistan. Jeg ønsker et mørkt nyt år 2018 for alle hver især. Gud bevare Danmark. Godt, det var det. Nu skal jeg tage mig hjem igen og gå til prinskemalen. Lad os komme med sådan en skridt over og hygge over og hygge over.